God aften og velkommen til FotoTV Live. Så blev det den 7. august 2014. Klokken den er lige præcis 20.00. Vi starter til tiden, selvfølgelig. Lige ude til højre for mig, der er en chat. Den må du meget gerne logge ind på og deltage aktivt i. Stil en masse spørgsmål herind til studiet, fordi i aften der handler det om fotokritik. Og til det formål har jeg fået fat i Christian Grüner. Velkommen til, Christian. Tak. Christian, du har været hos os en gang tidligere i studiet for, hvad det er, det 3/4 år siden? Ah. Er det halvt år siden? Ja. Cirka. Tror jeg, det er omkring. Jeg kan ikke et eller andet sted, det er. Jeg kan ikke huske præcis, hvornår det var. Men jeg var inde og se udsendelsen sidst. Og der havde vi ikke noget navn på dig. Eller i hvert fald ikke sådan et navnskilt, som der lige har været på nu, hvor der står, at du er fotograf, og du hedder Christian Grüner, og hvor man kan finde din hjemmeside henne. Mm-hmm. Det har vi fået rettet op på. Det var dig. Så det er på nu. Yes. Christian, udover at skyde billeder, så sidder du også med et almindeligt arbejde ved siden af, som også har med foto at gøre. Det må man sige. Det gør jo, at du har en rimelig god forståelse for både billeder, farver, komposition, hvad fungerer, hvad fungerer ikke. Mm-hmm. Og den viden, den skal vi jo have trukket ud af dig i aften. Lad os prøve det. Alle I ser, I har sendt rigtig mange billeder ind til os. Vi når ikke dem alle sammen, det kan jeg lige så godt sige fra starten af. Der er kommet sindssygt mange, men det gode det er, at vi holder selvfølgelig flere omgange af fotokritik, eller blind kritik, som der også er nogen, der kalder det. Jeg kan ikke helt finde ud af, om det skal være det ene eller det andet. Fordi i mit hoved, der er fotokritik, det er, når kritikeren Christian i det her tilfælde, han rent faktisk ved, hvem der har taget billedet, og har haft mulighed for at kigge på det på forhånd. Hvor blind kritik, der er det en overraskelse. I aften, der bliver det sådan lidt en blanding. Christian har set et par af billederne, og nogle af dem har han ikke set. Og i det hele taget, så har du kun set dem i 3 sekunder, max. Og små. Og meget, meget små, ja. Inden vi kaster os ud i det her superspændende emne, som vi ved altid er populært, så skal jeg lige huske at sige til jer. Vi har en konkurrence kørende, som egentlig ikke er en konkurrence, som mere er en lodtrækning. Så hvis vi lige får min skærm op på billedet her, det kan vi få der, så kan du se her, at du kan vinde en Lens Baby Composer Pro med Edge 80-objektivet, altså en 80mm objektiv på den her super kreative objektiv. Det eneste, du skal gøre, det er at tilmelde dig vores nyhedsbrev. Det gør du inde på fotocvlive.dk, som altid. Og det kan du gøre på samtlige sider. Den er ikke svær at finde, den ligger lige herude til højre. Der, tilmeld dig nyhedsbrev. Så er du simpelthen med i lodtrækningen, og vi trækker lod den 1. september, det vil sige om under en måned, om cirka 3 ugers tid, om et objektiv til 3.650 kroner, pænt sponsoreret af Focus Nordic Danmark, som er en kæmpestor distributør. Nok om det. Christian, inde på chatten, den holder jeg øje med her på min skærm, og der kan jeg se, der er nogen, der allerede siger god aften. Jeg har ikke tid til at svare jer alle sammen, men de mest interessante ting, dem får jeg også lige kastet ind fra siden, så jeg kan nå at sende jeres spørgsmål videre ud til alle seerne, som ikke sidder på chatten, og alle dem, som sidder og kigger det som en genudsendelse. Jeps. Nok om det, Christian. Mange vil nok vide, at du er stor forbruger af Capture One. Korrekt. Men i dag, der bruger vi altså Lightroom, og det er simpelthen fordi, jeg har glemt at få installeret Capture One på min maskine. Sådan kan det gå. Ja, jeg har den derhjemme, men på den her, der har jeg den altså ikke installeret. Til gengæld har jeg Lightroom installeret. Og jeg vil sige, det vi gør i aften, det er, at nogen har sendt et enkelt billede ind, og nogen har sendt en serie billeder ind, og nogen har sendt flere forskellige billeder. Og vi tager dem person for person. Så ikke noget med at blande dem sammen. Så det kan godt være, at nogen de måske kun får vist et, og andre får vist 4 billeder. Det er ikke en prioritering, og det er ikke noget med, at nogle billeder var ikke gode nok, og andre vil vi hellere vise. Slet, slet ikke. Jeg har plukket dem ud, som jeg mener, Christian er allerbedst til at kunne kommentere på. Og Christian, jeg håber, at du vil være bundhamrende ærlig. Det skal vi nok. Så sidder du derude, og har du sendt billeder ind, så kan du godt begynde at glæde dig, fordi så kan det være, at du får lige præcis de 3 ord med på vejen, som gør, at du næste gang kan få et endnu bedre billede i kassen. Det kan jo godt være, at der er nogle ting, som du måske ikke har tænkt over, da du tog billedet, som Christian kan hjælpe med at komme frem til. Christian, den første person, vi skal kaste os ud i, det er en gut, der hedder Jesper Amstrup. Mm-hmm. Og Jesper,
Han har sendt nogle billeder ind. Jeg kan ikke engang huske, hvor mange det er. Det kan jeg lige prøve at tjekke. 1, 2, 3, 4, 5 billeder har han faktisk sendt ind. Og vi kan tage det først op på skærmen her. Det der. Jeps. Hvad tænker du, når du ser det? Jeg kan rigtig godt lide det. Jeg synes, der er meget historie i det. Der er meget, han formår at komme med en stemning. Mm-hmm. Jeg kunne måske godt have tænkt mig en anelse mere tegning i skyggerne. Det skal på ingen måde være meget, og det skal på ingen måde være noget, der tager kontrasten. Men mere, som man lige får altså i det her område her. Specielt hans, som er lidt svært at se, jeg tror. Er det noget det ligner en kasket, omvendt kasket. Der kunne jeg godt tænke mig, bare lige, altså, det skal på ingen måde være meget, for det ødelægger hans kontrast. Det vil sige, hvis nu man gik herind og lige trykkede en gang på development, og måske bare lige for skægs skyld lige hævede skyggerne en lille bitte smule, så kan det være, at vi lige kan få et eller andet med her. Det var så rigtig meget, jeg fik hævet dem. Sådan der. Gør det nogen forskel? Han har faktisk en omvendt kasket på, kan jeg se her nemlig. Det kan man lige se herude. Præcis. Det der er farligt ved at hive den op på den måde, og det skal gøres i det ro, og måske endda med lokale justeringer, fordi det kommer til at gå ud over den generelle kontrast i billedet. Mm. Og det vil være synd for billedet. Nu det er det. Huden... Jeg kan godt lide udtrykket i huden, men den måske godt lige have været en lille bitte tand mindre. Den bliver lige en tand for højperset, synes jeg. Hvad mener du med højperset? Det må du lige forklare. Højpass, eller highpass, som det jo også hedder, er, man kan sige, hvis du laver den helt ekstremt vælgerne inde i Photoshop, så får man sådan en fin grøn, eller slår ikke grøn, grå maske, som kører på den frekvens, som man kan sige. Så hvis du har et område, hvor der ikke er noget, som det her, så bliver det ikke så meget ramt af det her højpass. Men har du noget, hvor detaljer er meget, meget fremme, så vil det komme endnu mere frem, når du bruger det her højpass. Og højpass kan så bruges til rigtig mange ting. Det kan bruges til at lave masker, men det kan også bruges som i det her tilfælde til at lave jeg kan sige et udtryk. Hele billedet er egentlig meget højpasset, kan man sige. Mm-hmm. Højpasset kommer også mange gange, når du bruger shadow highlight i for eksempel Lightroom eller i Capture One eller hvad man nu bruger af RAW Converter. Hvis man bruger det meget hårdt, så kan man også mange gange få lidt højpasset look. Og det kan passe til nogle ting. Jeg synes, det passer godt til det her billede, men man skal lige huske nogle gange at passe på. Ja. Men det er små ting, vil jeg sige. Okay. Så det man... Nu prøver vi lige med Lightroom her. Hvis nu man gik ind og måske hævede eksponeringen i et lille område herovre omkring. Og så vi hævede eksponeringen lidt, og vi hævede vores shadows. Jeg ved ikke, om det vil give nogen som helst forskel overhovedet. Nu skal det også siges, de filer, som vi har her, som vi kigger på, det er JPEG-filer. Det er ikke de RAW-filer overhovedet. Så der er begrænset båndbredde, giver man sige. Ja, det kan man godt kalde det. Det kan man godt kalde det. Men generelt set, en mand, der sidder og slipper på noget guld, ligner det? Ja. En fin historie? Det er en fin historie. En fin afbildning af hans fag og hans koncentration. Okay. Lad os gå videre til det næste. Som så også er fra samme fotograf. Jeps. Hvad tænker du? Umiddelbart lige en tand for mørk. Nu står vi også selvfølgelig meget lys, men lige på kanten, vil jeg sige. Det er det der med lige at få balancen mellem stemning og balancen og på den anden side, at man rent faktisk kan se, hvad der foregår på billedet. Det er en havfru, det her. Det er det jo. Det kunne være, jeg gætter på, at det her skud er temmelig, temmelig shoppet. Det mener du? ikke kun, det er selvfølgelig obvious her, kan man forestille dig, det kan også være, at der har været et outfit, men jeg tænker mere den overordnede, helt overordnede look. Meget blot. Meget blot, men det synes jeg egentlig ikke gør det helt stort for billedet. Det understøtter det. Det, som jeg måske kunne have et eller andet, det er den linje lige her. Den skærer mit øje. Fordi der kunne man måske godt lige have gået en anelse mere blødt til værks, så overgangen mellem det her og det her ikke er så hård. Fordi den det, det lyse i vandet og det mørke vand, det ligner? Det ligner, at det er blevet masket. Ja. Og det man kan sige, den ellers rigtig gode illusion, man får på det her billede igen, som fortæller en historie på en eller anden facon. Når man er vant til at kigge på billedet, så den streg, der kommer lige der, den
den ødelægger illusionen, og dommeriden er en ting. Er der noget, man kunne have gjort i det øjeblik, hvor man tager billedet, for at måske gøre det her arbejde lettere for sig selv? Jeg tænker på, ville det have hjulpet, hvis man har haft noget lys ind fra, sådan som vi ser det, fra højre side ind på hende, eller vil det komme til at virke helt forkert? Ja, hvis det kommer fra højre side, man kan sige, i og med, at du har det, som skal ligne en lyskilde heroppe, månen for eksempel, forestiller man det er, men så skal man passe på med at lade lyskilder komme fra den anden side. Netop fordi det er mørkt, og man i mørke plejer at have den her meget, meget store eneste lyskilde. Så man skal passe rigtig meget på med at begynde at sætte falsk lys, kan man sige. Kantlys og så videre. Man kunne måske godt have kantlyset den anden, men igen, man skal passe rigtig meget på. Okay. Fordi når man så skal sætte det ind, det her er højst sandsynligt ikke sat ind på noget. Det er skudt, som det er. Ja. Og så ellers tævet som til den grænse, man gerne vil have det. Yes. Spændende. Der er flere billeder fra Jesper Armstrong. Vi tager lige en kort reklamepause, og så er vi tilbage med rigtig mange billeder, der får nogle ord med på vejen. Vidste du, at Creative Group, som FotoTV er en del af, udbyder en række fotokurser? Du finder alle vores kurser på creativegroup.dk. Er du nybegynder, og vil du gerne tage den kreative kontrol over dit kamera, så er Kend dit kamera lige noget for dig. Kom i gang med Lightroom. Det er kurset for dig, som er helt nybegynder med programmet. For dig, som allerede har styr på både kamera og Lightroom, så har vi modelfotografering med Janus Nielsen. Du kan også komme på et avanceret Lightroom-kursus i development-modulet, hvor du blandt andet lærer at lave meget kreative presets. Synes du, flashfotografering er noget af det fedeste, så skal du på speedlight-fotografering med Jakob Køller. Vi har altså noget for alle, også for dig. Bestil din plads allerede i dag på creativegroup.dk. Så er vi tilbage og klar til at kigge på nogle flere billeder. Som jeg sagde i starten, der er nogen, der har sendt flere billeder ind, og det er helt okay. Når du sender billeder ind til os, så skal du faktisk gøre det over fra vores hjemmeside, og det vil jeg gerne lige forklare, hvorfor er. Jeg har faktisk heroppe på min skærm, nu har vi siden. Inde på fototvlive.dk, der har vi en side, der hedder Blind Critique. Og det er den, vi helst vil have billederne ind via, eller faktisk, vi vil kun have dem ind via den her side. Det er ikke, fordi vi ikke kan finde ud af at modtage en almindelig e-mail. Det er simpelthen, fordi vi af og til kan få lidt problemer med blandt andet YouTube. Fordi de har sådan nogle rimelig hissige krav omkring copyright. Og vi har nogle gange oplevet at få klager over, at vi har brugt billeder, som vi måske ikke har haft lov til. Vi har lov til at bruge alle de billeder, vi viser. Og det er også det, der står lige præcis på den her side. Og når du sender billeder ind, så krydser du af hernede, ellers kan du ikke få lov at sende dem ind, nemlig at ja, du har alle rettighederne til billederne, og ja, du giver os rettigheder til at vise billederne på vores medier og på YouTube. Så hvis du skal indsende billeder til os, hvilket du meget, meget gerne må gøre, så gør du det inde på fototvlive.dk. Vi sørger for, at ude på forsiden, der kommer til at ligge heroppe, et stort link op i toppen, så du slet ikke er spor i tvivl om, hvor du skal klikke hen for at sende dem ind til os. Godt. Nok om det. Vi går tilbage til Lightroom, og så tager vi det næste billede her, Christian. Igen fra Jesper Armstrup. Ja. Yeah. Ja, yeah, en mand, der står og holder en lampe. Præcis. Men igen, jeg kan godt lide udtrykket. Det er et godt, man kan sige, portræt. Det viser en historie, og det viser en hårdt arbejdende mand eksempelvis. Yeah. Jeg kan godt lide den farvetone, der er, og den forskellige farvetone, der går. Så man har den lidt blålige skygge hernede, som går over i et lidt mere rødlig hår. Eller slår gulig. Gulig, ja, det må det næsten være. Når jeg kigger på det her billede, så tænker jeg, hvor meget er ægte, og hvor meget er photoshoppet? Det kan man, altså, på sådan et billede, det kan man ikke undgå at tænke, synes jeg. Mm. Hvis du skulle lave det her billede, ville du så have fundet en baggrund som den her, for eksempel? Min personlige holdning er, at jeg vil helst lave så meget i skud som overhovedet muligt. Ja. Og nemlig sådan et skud her, er det relativt nemt at lave det i skuddet. Det der hænger af, hvordan selvfølgelig skal det se ud. Det der kan være udfordringer, det er, at du har en lyskasse her, og skyder du resten af billedet med flash, jamen, så kan det være rigtig svært at få lys nok i den her kasse her, kontra herover og kontra baggrunden.
Ja. Så der vil højst sandsynligt skulle fuskes en anelse. Bare en lille smule. En lille smule. Men ellers så kan man skyde det rigtig, rigtig tæt. Og man kan sige, hvis du er typen, som ikke har... nu kan vi se, hvis det billedet ikke er... Altså, hvis det ikke er lavet til større end at skulle vise på en skærm, jamen, så kan du sagtens slippe afsted med at skyde det i høj ISO. Og så kan du i teorien have en lille LED-lampe stående herinde, og du kan have nogle fastlyslamper stående og pege alle de andre steder, hvor du kan have. Og så kan du sådan set skyde det ekstremt tæt på det, du egentlig gerne vil. Og væggen, det, nu ved jeg ikke, om vi kan nok ikke se, hvad det er for en type væg, men det her, det kunne være en hvilken som helst betonvæg. Og så kunne man tåre den bagefter? Eller? Betonvæg. Igen højpast eller give den noget clarity af en eller anden type. Mm-hmm. Og så kan du få de her fine nuancer og fine strukturer frem. Yes. Godt. Men ellers et billede, der fortæller en historie. Netop. Det må man gå ud fra, om det skal forestille, at han står nede i en minegang, eller hvad det er. Det er jo ikke til at vide. Der kan være rigtig mange tolkninger på det. Det kan der. Og det er faktisk noget af det, der er så sjovt med billeder. Det er, at man kan gå ind og tolke på dem og prøve at finde ud af, hvad var tanken egentlig. Og det kan også være, at der slet ikke var nogen tanke. Præcis. Det er jo bare et pænt billede. Ja, lige præcis. Det næste, er det bare et pænt billede, eller det er igen det samme fotograf, Jesper Armstrup. Mm-hmm. Hvad tænker du? Hvad ser du? Ser du overhovedet noget? Ja, jeg ser... Det er meget mørkt igen. Det er lidt mørkt. Mørkt. Men det her, der gør det ikke det store, synes jeg. Det, der stikker mig i øjnene på det her, det er ballonerne. De ser meget computergenereret ud. Der er ikke den struktur og den støj og den ting, som man ellers har. Så det er det, der stikker mig i øjnene lige til at starte med. Jeg synes, det er fint nok, at man har lavet man har forsøgt en anelse motion blur. Ja. Og det har man også gjort på ballonerne, så man kan se, at det er på vej op. Det synes jeg er en god idé. Men ja, ballonerne, de ødelægger det lidt for mig. Fordi de ikke ser helt ægte ud nu. Absolut, de stikker meget ud i billedet. Det jeg lægger mærke til, og nu, det er jo ikke den her type billede, jeg normalt laver, men det er jo tydeligt at se, at heroppefra, der kommer lyset. Ja. Der har nok været mere lys til stede i det øjeblik, man tog billedet, men det er illusionen i hvert fald. Passer lysreflektionen i ballonerne sammen med sådan, som lyset falder på modellen her? Til dels ja. Man kan sige igen, og det er nok en af det, der gør, at ballonerne står lidt ud, det er, at du har en relativt fokuseret lyskilde heroppefra, som man kan sige, gør det ud for at skulle være temmelig spottet. Den kunne godt se den relativt stor ud, lidt afhængig af, vi ved ikke helt, hvor den kommer fra osv. Men man kan sige, det som til, som ballonerne gør heroppe, det er, at den har en stor sky, hvis du kigger her fra skyggen, hvor skyggen starter til den slutter, eller hvor lyset slutter, så er der en enorm stor lyskilde. Ja. Og det er ikke det indtryk, man har hernede. Der har man en relativt spottet. Okay. Tanken med billedet, ideen med billedet, den er vel god nok? Den er super fin. Et sjovt eventyr. Præcis, og hvis kigger du, ser du bort fra ballongerne, så synes jeg også, den er fornuftigt udført, og der er tanke bag ved det. Så er de væk. nu ved jeg ikke, hvordan I kan se det hjemme på jeres skærme, men der er faktisk rigtig mange detaljer også nede i skovbunden og så videre, og igen mange detaljer i træerne i baggrunden. Det tyder på, at det er skudt på en relativt lille blænde. Ja. Så der er kommet fokus hele vejen igennem. Og så måske endda for meget fokus. Måske i forhold til den blur, der er og så videre. Netop. Men igen, en super fed idé. Ja, og heldigvis kan vi så sige, at det her, det er jo et billede, som med garanti er photoshoppet. Der er ikke så meget tvivl der. Det er jo ikke et problem så at gå ind og måske finde nogle andre balloner og sætte på. Eller rendere dem op igen. Ja. Hvis de er lavet som 3D-grafik. Det kan også være, at det er nogen, man har været ude og købe på nogle stock-sites. En idé kunne måske være selv at tage nogle billeder af nogle balloner i et studie. Ja. Med en lille lommelygte som lyskilde måske endda. Og så sætte dem sammen med måske med noget selective color eller lignende. Noget filter. Gå ind og ændre farven på dem, så man har forskellige. Så man kan bruge forskellige. Absolut. Det kunne være et bud. Okay. Godt. Vi skal have fat i et sidste billede fra Jesper Armstrup. Igen et meget mørkt billede. Det må man sige. Det går ligesom igen for i hvert fald de billeder, han har valgt at sende ind til i aften. Et par ord. En glorie hænger der over hovedet. Præcis. Så hvis vi nu skal kigge på lys.
så kan man sige, at det lyset passer langt bedre sammen her. Specielt i ansigtet synes jeg, det fungerer rigtig godt, fordi du har den er det her meget ovenlysagtige indikerende, at den kommer fra glorien. Og det fungerer rigtig godt på ansigtet. Det, som man kan sige, hvis man skal vælge til at gå i pittetesser, jamen det er, at man kan sige, hvis man laver noget med, at har du lyset heroppe, jamen så vil det tage ret kraftigt af og ret hurtigt af ud over armene. Så måske skulle man have haft lidt mindre. Og igen, lyset kommer ret meget oppefra, eller det er i hvert fald sådan, det skal se ud. Jamen så har man noget ned under armene, som burde være lidt mere... burde være lidt mørkere. Ja. Okay. Vi kan prøve at gå lidt tættere på her og se. Præcis. Man kan se for eksempel skyggen hen under hagen her, den indikerer, at lyset kommer, man kan sige, relativt, ikke særlig langt oppefra egentlig, ikke? Men illusionen fungerer på ansigtet og på brystet, mere på armene, den er noget. Så har vi de her fine lamper herude, og dem der synes jeg, den falder igennem igen. Det er lidt, ser det utroværdigt ud? Eller jamen, det er netop det her, det er problemstillingen med ballongerne igen egentlig. Det ser for fake ud, og det ødelægger lige billedet af en til. Hvis man nu havde fundet noget, som man kan sige, de her type lamper vil jo normalt være sådan nogle med fint tungstenstråd indeni, så du har en ekstrem lille lyskilde, en meget punkt lyskilde, og det ødelægger det lidt ved, at de er blevet for diffuse, hvis man kan sige det sådan. Okay. Det kan jo godt være. Nu ved vi har jo ikke nogen historie på det her billede. Overhovedet. Det eneste, som Christian og jeg kan gå ud fra, nu er jeg jo på ingen måde eksperten her. Jeg prøver bare ligesom at stille nogle spørgsmål ind til billederne. Det eneste, vi har at gå efter, det er billedet. Og det er også en vigtig ting. Når du tager et billede, så følger der jo ikke en lille label med, som på et museum nærmest, når andre skal se på billedet. De har kun lige præcis billedet. På godt og ondt. Yes. Så hvis vi fortolker noget forkert, beklager, men vi kan kun gå efter det, som vi ser. Og ja, flere øjne ser måske ikke det samme som os, men stadigvæk. Det kan jo godt være, at det her det er ægte lamper, der hænger inde i den her tunnel. Det vil jeg slet ikke afvise. Men lyskilden hop, det ligner, at den er blevet... Den ser lidt sjov ud. Den er ændret en lille smule. Det er den garanteret. Lad os sige det så. Men igen, en fed idé. Lad os prøve at gå videre til den næste her. Det er Carsten Bach. Og til Carsten Bachs billeder, der hører en lille bitte historie, som Carsten faktisk sendte ind efterfølgende. Vi har fået, jeg tror det er 4 billeder fra den samme billedserie, og lige præcis af den samme model. Historien den er, Christian, og det er måske også meget rart lige at vide, når nu vi skal sende nogle ord efter Carsten. Det er, at hende, der er på billedet, nu kan jeg ikke engang huske hendes navn, det kan jeg se herude på navnet, hun hedder Nikki Geneser Bach. Godt være, at jeg udtaler det forkert. Det vil jeg ikke afvise, så skal vi beklage på forhånd. Hun er tøjdesigner og flytter om ikke så forfærdelig lang tid til Italien. Og skal studere på et eller andet italiensk designer sted, som jeg ikke kan huske, hvad hedder, fordi jeg taler absolut ikke italiensk. og hun havde brug for nogle billeder til sin hjemmeside, til sin Facebook-side, af det tøj, hun designer. Det, der er så specielt ved lige præcis det her tøj, det er, at der bliver kun lavet 5 eksemplarer af hver outfit, som så bliver solgt i de rigtige størrelser til kunderne. Og hun havde selvfølgelig brug for nogle billeder af tøjet og stillede sig selv op som model. Carsten, der har taget billederne, han arbejder absolut ikke med det her til daglig, med den her genre, så det er egentlig hans første forsøg på at lave noget fashion. Du har lavet masser af fashion, masser af glamour og den slags, og derfor ved du også rigtig meget om lys og hvad der fungerer, kompositionen i billedet osv. Yes. Så vi har 4 billeder. Sæt i gang. Hvad tænker du? Vi ser en kvinde. Vi ser en kvinde. Nu må jeg lige stå og kigge lidt på det her. En ting, der lige falder mig i øjnene, det er her lille område hernede. Der er røde negle. Jeg har efter men jeg ved ikke helt, jeg får lidt allergi, når jeg ser det der. Sort-hvid skal i mine øjne være sort-hvid. Hele vejen igennem billedet. Hele vejen igennem billedet. Yes. Jeg tror, det er lidt en fase, vi alle sammen har været i.
hvor man tænker, det skal prøves. Og, jeg har ingen holdning til det lige i aften overhovedet, men Selective Color, det var i hvert fald meget populært, da jeg var sen teenager. Yes. Det er jeg så ikke mere. Meget sen. Jeg er min anden teenageår. Det der så er blåtoningen. Blåtoningen kan være rigtig, rigtig fin. Det man skal passe på med er, at den ikke påvirker hele billedet. Her der er det lidt som, man kan sige, der er trukket et blåt filter hen over hele billedet. Og det vil sige, at hele, hvis man kigger sådan, hvis man kigger lidt tekst på det, er det kommer ned og helt over hele histogrammet. Ja. Så det dækker både skyggen, og det dækker mellemtonen, og det dækker højlyset. Yes. Prøv i stedet at bare lade det komme en lille smule på, på skyggerne. Okay. Det er nemt at gøre via levels. Ja. Input, nej, output hedder det. Det vil sige, hvis vi lige lynhurtigt skal prøve at gøre noget. Mm-hmm. Lige prøve at slå nogle af de ting fra her, der fylder på min skærm. Lige gå op i fuldskærmsvisning. Sådan der, så vi stadig havde adgang til vores værktøj. Hvis jeg nu valgte at gå ind og lægge et trække lige gradient filter her nedover. Bare lige for at vise, hvad det er, vi måske er ude i. Så kan jeg lige trække sådan et filter her henover. Så kan vi nemlig samtidig også lige se, hvad den går fra og til. Hvis vi nu går ind og så ændrer for eksempel temperaturen. Jeg prøver faktisk at desaturere det helt i stedet for. Ja. Fordi så kommer vi af med sådan der. Yes. Og så prøver vi levels. I levels. Godt. Der. Ja, og så skal vi have fat i den blå kanal. Den blå kanal, den tager vi her. Og så prøv at hæve skyggeniveauet. Det vil sige cirka her omkring. Ja, faktisk vi skal have fat i helt den dernede. Helt nede i endpointet. Helt nede. Og så træk den ene op. Sådan der. Nu vil vi så se, nu påvirker det ret meget på det hele. Så vi kunne eventuelt lige gå ind og lige gøre, at man kan se, kurven den påvirker nu. Primært det her op. Man kan så gå op og videre lige at låse den her op. Mm-hmm. Men nu påvirker det langt mindre på. Okay. Det vil så sige, man kan. Og der kan man også. Altså, det den teknik, vi har fat i her, er egentlig, hvis man kigger på filter som Instagram og alt muligt andet. Mm. Men basalt set er det noget den retning her, de er ude i at lave deres filtre. Okay. Så spændende. Men cool. Jamen ved du hvad, Christian, vi tager nogle flere billeder lige om et øjeblik. Vi skal lige have en ultrakort pause, og så har vi tre billeder mere fra Carsten Bak. Vidste du, at Creative Group, som FotoTV er en del af, udbyder en række fotokurser? Du finder alle vores kurser på creativegroup.dk. Er du nybegynder, og vil du gerne tage den kreative kontrol over dit kamera, så er Kend dit kamera lige noget for dig. Kom i gang med Lightroom. Det er kurset for dig, som er helt nybegynder med programmet. For dig, som allerede har styr på både kamera og Lightroom, så har vi modelfotografering med Janus Nielsen. Du kan også komme på et avanceret Lightroom-kursus i development-modulet, hvor du blandt andet lærer at lave meget kreative presets. Synes du, flashfotografering er noget af det fedeste? Så skal du på speedlight-fotografering med Jakob Køller. Vi har altså noget for alle, også for dig. Bestil din plads allerede i dag på creativegroup.dk. Så er vi tilbage igen. Ultrakort pause. Vi har lige fået kølet os lidt ned, fordi der er godt nok varmt herinde i aften. Men vi er klar. Vi kaster os videre med et billede mere, som kommer op på jeres skærm nu. Der. Sådan der. Det er fra samme serie med samme designer. Og her vi er nede på en havn. Det kan jeg se. Det ser sådan ud. Der er i hvert fald et par både i baggrunden. Prøv at gå igennem billedet og prøv at fortælle, hvad du ser for noget. Hvad det er, der springer i øjnene på dig? Jeg siger, der er langt flere ting, der springer i øjnene på det her billede i forhold til det forrige. En ting er, at man skulle måske lige have valgt, enten man kan vælge to ting, men primært er der lidt for lidt lys i øjnene. Mm-hmm. Det kommer måske også en anelse for højt, men det vil sige, at det er nok taget lidt for man skulle nok lige have ventet til, at den var
lidt lavere. Til solen var gået lidt længere ned. Til solen var gået en til længere ned. Mm-hmm. Og det er ikke kun øjnene, det går ud over. Det er også, man kan sige, der kommer nogle lidt sjove skygger. Det gælder både munden og så videre og så videre. Mm-hmm. Og det, man også skal tage i mente, det er, man kan godt slippe, man kan slippe afsted med rigtig mange man kan sige, ting, hvor du skyder i meget højt lys, men det kræver, at du har en model, som ikke har det her asiatiske eller slået det her kaukasiske look, hvor øjnene er lidt mere tilbagetrukket. Har du en asiat, jamen, så kan du slippe afsted med meget mere højt lys, fordi at de stadig får lys i øjnene. Mm. Det var et godt tip. Så man skal vælge sit lys alt efter den model, man har, som med alting. Så jeg vil nok lige have ventet nogle timer, eller også vil jeg have kraftigt opspejlet, men kraftig opspejling kan også have sine problemer i og med, at så kan man få så meget lys, at modellen hun står og misser øjnene alligevel, og så er man lige vidt. Ja. Og når du siger, få kastet noget lys op, så er det simpelthen for eksempel at lægge en reflektor? En hvid reflektor i det her tilfælde, ja. Fordi en sølv vil højst sandsynligt være alt for kraftig. Ja, så vil hun også blive blændet fuldstændig. Hun har godt nok øjnene sådan lidt halvlukket. Ja, præcis. Så nu vi er inde i tæt på 100% her, så prøv at kigge. Hudbehandlingen. Ja. Jeg skal lige sige, den skærm, vi kigger på her i studiet, den er ikke kalibreret. Nej. Så vi kan jo ikke vide med sikkerhed, men, og det er egentlig lidt bevidst, fordi min skærm, den står sådan, som formodentlig de fleste skærme står. Yes. Og billeder, de bliver altså primært set på skærme som dem her. Baglyste LED-skærme. Blandt som vi ikke rigtig ved status på. Ja, lige præcis. Hvis vi skal, man kan sige, det er egentlig strukturen i ansigtet i forhold til for eksempel tøjet og så videre. Man har en struktur, som er åbenlyst glattet, og man kan sige, glatningen er som egentlig okay. Det man skal passe på, det er, at man ikke mister kontrast i huden, og det gør man en anelse her. Og når man bruger filtre, så filtrene tager ikke så meget højde for man kan sige ansigtets struktur. Så den glatter mere eller mindre ensartet hen over det hele. Mm-hmm. Og det giver nogle underlige, specielt når lyset kommer så meget fra man kan sige så meget oppefra, som det gør her, men så får man nogle har man en anelse, man kan sige ikke problemer, men hvis man har en ujævnhed i huden, det har alle det har alle sammen, jamen så ser man det endnu mere, når man så begynder at glatte det ud på den her måde, fordi at hudglatningen ikke tager højde for det. Okay. Går vi lidt ud igen her, ja. Så vigneteringen synes jeg er lidt for hård. Vigneteringen kan bruges rigtig godt mange gange, eller langt de fleste gange vil den fungere som et tool til at henlede opmærksomheden på centrum af billedet. Og man kan sige, centrum af billedet her er noget, vi ikke rigtig skal se, for det var vores baggrund. Mm-hmm. Så vignetteringen er lidt for kraftig her, synes jeg. Hvis der er nogen, der sidder derude, der ikke ved, hvad vignetteringen er, så er det altså de her mørke hjørner. Yes. At man har simpelthen nærmest sat et ja, det er lige før, man kan sige en toiletrulle på objektivet. Simpelthen fået mørknet hjørnerne. Ja. Og det trækker sågar også ned i top og i bund. Præcis. Og det kan virke rigtig, rigtig godt. Så det er et tool, jeg vil absolut anbefale, at man leger med. Fordi man kan komme frem til nogle rigtig, rigtig interessante ting med det. Men man skal passe på, hvor man lige har dem. Nu har vi snakket baggrunden lige før. Jamen, jeg synes egentlig godt, at baggrunden kunne have været... det kunne godt have været lidt mere ude af fokus. Ja. Nu kan vi jo så introducere et andet ord af det her bouquet. Bouquet, ja. Dejligt ord. Der er nok mange forskellige udtaler på det, men lad os holde os ved bouquet. Den synes jeg ikke er særlig pæn på det her billede. Det er også svært. Det er et svært motiv for at gøre baggrundsudskab, fordi der er så mange små ting i det. Men man kan sige, at havde man skudt den lidt mere ud af fokus, men så ville man have brugt den lavere blændværdi, så ville man ikke have haft helt det samme problem. Og den ville ikke have været helt lige så forstyrrende. Det kan jo have rigtig meget at gøre med dels afstanden mellem dig, der tager billedet, motivet i billedet, det vil sige modellen her, og baggrunden. Jo længere afstand der er fra motivet til baggrunden, og fra dig til baggrunden osv., jo mere kan du få det ud af fokus. Ja. Og ikke nødvendigvis en bedre bouquet, men du får i hvert fald sløret baggrunden mere. Præcis. Lige præcis i det her tilfælde, der har jeg faktisk papir på, hvad det er for noget udstyr, der er brugt. Fordi det kan også være der, at begrænsningen ligger. Det kan det meget, meget hurtigt, At
du måske ikke har et objektiv, der er i stand til at gå ned på så lav en blændeværdi. Ja. Til i det her tilfælde, ved jeg ikke, en 2.8 eller en 1.8 måske endda. Hvis du har afstand nok hen til personen, og ja, alle de her ting er på plads. Præcis. Ellers så kan man jo også snyde lidt i Photoshop bagefter. Det kan man, men så skal man skal være rigtig grundig. Specielt på et billede som det her, hvor du har håret heroppe, ja, så er det noget rigtig, den er lidt rigtig sjovt. Man kan godt, hvis man har tid nok. Gør det i skuddet. Ja. Kompositionen i det her, hvordan fungerer det for dig, at hun står ude i venstre side? Det fungerer helt fint. Ude i siden. Det fungerer egentlig fint. Mm. Man kan sige, det bliver ødelagt lidt af vignetteringen egentlig. Ja. Fordi den gør hende så mørk og flytter fokus ind i centrum af billedet. Så man kan sige, hvis man nu havde valgt for eksempel at have et gradientfilter, der gik fra højre side over i venstre side, og så måske ikke havde så meget vignettering, så kunne det godt være, at man kunne... Hvis nu vi lige snyder lidt her og lige lysner hjørnerne, og hvis vi så eventuelt gik ind og lagde et filter her, hvor vi trækker den ind fra siden, og så kører vi den selvfølgelig i negativ på eksponeringen. Det skal ikke så meget. Ikke så meget, nej. Men stadigvæk, og så måske samtidig lavet et, lige præcis i det her tilfælde, for at få lidt ekstra lys herover. Måske trække et ind herover, hvor den så samtidig er hævet. Præcis. Det er slet ikke sådan her, det skulle laves, men lidt mere derhenad. Ja, det er fordi, igen, der flytter fokus. Og har en tendens til, udover at man selvfølgelig har de her diagonaler, man snakker om, men så har man også, at man kigger efter det, der er skarpt, og det, der er lyst. Ja. Og her der har vi begge ting, at hey, vi kan få det både lyst, og vi fokuserer mod det, som også er skarpt. Mm. Cool. Lige et par hurtige tip, og det er faktisk noget, man kunne gøre i redigeringen. Ja, og endda i råkonverteringen også. Det er ikke noget, som behøver Photoshop eller noget som helst. Overhovedet ikke. Det er næsten fordelagtigt at gøre det i RAW-konverteren, fordi så får du meget mere data ud i det endelige billede. Lad os springe videre til det næste, fordi vi har masser af billeder, vi skal igennem. Det er den samme igen fra samme serie. Jeps. Der er igen brugt vignettering her. Mm. Til gengæld er hun placeret i midten af billedet. Ja. Er der noget, der støder dit øje? Er der noget, hvor du tænker, uha, eller tænker du, okay? Min første indtryk var højlysene i huden. Ja. De bliver lidt for udbrændte. Det er specielt hernede. Hernede på låret? Lige præcis, ja. De brænder ud. Den røde kanal er simpelthen bare smadret. Vi kan jo prøve at kigge en gang her. Hvis vi går ned på det her område, så har vi jo vores histogram heroppe. Hvis vi fører musen hen over her, så burde vi kunne se, at den røde, den hedder 93,7 procent. Det er meget højt, og den grønne 89,3. Og den blå, der er så lidt mere, men det er ikke unormalt på det sted. Men ja, den er meget, Den skal lige lidt ned. Der er detaljer, men de er væk. Ja. Det er ikke døde pixel, men nul detaljer. Lige præcis. Yes. Og det synes jeg, det ødelægger lidt. Så har vi lidt samme problematik med det meget høje lys. Mm-hmm. At det her område omkring øjnene bliver meget mørkt. Og igen, så har vi, man kan sige, begynder vi at snakke make-up og sådan nogle ting, men inden make-up og sidst kunne have taget noget af det høje lys, der kommer både lige under øjnene, men også hen over næseryggen. Yes. Nu er de her billeder jo taget for at vise tøjet frem. Ja. Og ofte med i hvert fald sådan nogle runway-modeller, så skal de jo absolut ikke være interessante at kigge på. De skal vise tøjet frem, og de må ikke tiltrække opmærksomhed. Og det kan man også sige, det er i hvert fald det, der sker her. Måske ikke med hensigten til det, men det er jo det, der sker, tror du. Og igen, vi har ikke talt med vedkommende om de her billeder, men tror du måske noget af det her? Det var hensigten at sige, jamen, der skal kun være lys og fokus på tøjet og ikke på personen. Det har det jo nok været. Det er altid svært at gætte folk i intentionen, når man står og kigger på specielt sådan et billede her. Mm-hmm. Det man kan sige er, at når du klæder en model på i noget tøj, jamen, så har du også mange gange en intention om at give det noget stil. Du vælger din model ud fra den overbevisning, du nu har om, hvordan dit tøj skal se ud. Fordi modellen viser tøjet frem. Og man kan sige, bærer modellen ikke tøjet pænt, eller på den måde, som det var tiltænkt, jamen, så viser man det heller ikke på den måde, det var tiltænkt. Og der kan også, altså, når man så, hvis man går ind og analyserer yderligere på det, jamen, så kan der være alt muligt, som
målgrupper og alt muligt andet, som man vælger. Jo. Det vi ved her, det er, at det er en fotograf, der ikke har skudt den her type billeder Præcis. Så vi er også nødt til at sætte baren et eller andet sted. Netop. Der er jo ikke forskel på, om man skal skyde forsiden til det næste nummer L, eller om man skal skyde billeder som dem her. Netop. I forhold til hans udgangspunkt, ja, så er det vel egentlig et rigtig godt resultat. Det synes jeg. Det er jo ikke ubrugelige altså, billeder. Overhovedet ikke. Der er godt potentiale i det. Hvis vi skal gå tilbage til selve kritikken, så kan man sige, på det her billede, jamen, der har vi... jeg synes, det er cropped lidt for smalt. Jeg er en stor fan af 4-3. Det giver mange gange et mere, man kan sige, harmonisk mulighed for at croppe det. Og man kunne også, i stedet for at sætte hende meget symmetrisk i midten, så man har sat hende lidt ude, det ved, en tredjedel. Hvis vi prøver at tage vores streger på her, så kan vi jo se her, ja, der har vi vores linjer, ikke? Præcis, en tredjedels... og hun står meget pænt i midten. Hun står nærmest matematisk korrekt i midten. Det gør hun nemlig, ja. Og der kunne man med fordel måske have lige... I stedet for at fjerne noget ud i venstre side, så har jeg tilføjet noget i højre side. Man kan sige, det du ser i venstre side, tilføjer ikke rigtig billedet noget. Og det er en af de ting, man skal tage højde for, når man går ind og komponerer sit billede, når man skyder det. Det er, giver det her mening her med i billedet? Gør det ikke det, jamen hvorfor så er det med? Man kan selvfølgelig arbejde en masse med tomrum i billeder, men det er så noget helt andet. Ja, det præcis. Man kunne sige, jamen, at vi kunne egentlig have haft mere af den her over med, og så kunne vi have gjort noget af det samme, som vi gjorde på billedet for forrige, hvor vi lige på vi manipulerer menneskenes øjne lidt over til det, vi gerne vil have, det skal kigge på. Nemlig. Godt. Lad os skynde os videre til det næste billede her igen. Jeg kan godt se, uden at være eksperten, så kan jeg godt se, at det er samme serie billeder. Mm-hmm. De er efterbehandlet på samme måde. Samme vignet. Mere eller mindre, bortset fra det første, kan man sige. Yes. Men at vi har lidt samme issue her med en lidt for tung vignettering. Til gengæld har vi et rigtig fint placering, kan man sige her. Og blikretning og så videre er lige efter bogen, kan man sige. Ja, den sidder lige i skabet, hvis vi hiver vores linje op her. Det må man sige. Der er ikke meget at komme efter. Hvis vi skal være regelryttere, så er det her billede, hvor vi kan være glade. Ja. Yeah. men man kan sige, at vi har visse issues. Vi har den her kraftige overbelysning, vil jeg næsten kalde det. Den lugter næsten af, det ved jeg ikke, en halv blinde overbelyst måske. Vi har fået solen en anelse lavere, men ikke helt nok. Vi kan stadigvæk ikke se, man kan ikke se øjenfarve, man kan ikke se noget øjenhvidt. Der er ikke noget. Jeg kan lige skimme det øjenhvide, men det er meget, meget, meget lidt, vil jeg sige. Ja. Og det er jo ikke noget, der kan reddes i Photoshop, vel? På det her stadie? Jeg vil sige, at moderne kamera har rigtig stort spænd, når det kommer til farver osv., men der kommer selvfølgelig en grænse. Og specielt, når man har et så stort dynamikområde. Du har den her meget, meget dyb sorte, og så har du en ret kraftig rød kanal, som er udbrændt, og der er knap så meget data i den røde, kan man sige, i forhold til for eksempel den grønne kanal. Til gengæld har vi en bouquet, der er noget blødere. Den er meget blødere og fungerer rigtig godt, egentlig. Den drager blikket ind på hende. Man kan sige, nu kan jeg ikke huske, om var det sidste billede i den her serie, eller hvordan var det? Det skal jeg fortælle dig. Det var det, ja. Det man kan sige, det er netop, når det er en serie, og man vil prøve at have en vis sammenhæng i serien, jamen så skulle man prøve at skyde det meget ens. Og efterbehandle det meget ens. Ja. Jeg kan sagtens forstå tiltrækningen af at skulle prøve sig frem og skulle lege lidt. Det kender vi alle, tror jeg. Men netop når det er sådan noget her, jamen så er sammenhængen den er den største, hvis man kan sige det sådan. Hvis man kan skyde det meget ens, det vil også sige, at baggrundsløring er meget ens. Lyset er selvfølgelig til en vis grænse ens. Det skal heller ikke være kedeligt. Men prøv at ramme sig. Altså, det gælder også hudtoner og look og alle de her ting. Hvis man kan prøve at få dem så ensomt som muligt, så man kan se, at det her er en serie, som hænger sammen. Et rigtig, rigtig godt råd. Så hvis du er ude og skyde serier,
så brug lige de her råd. Få tingene til at hænge sammen hele vejen igennem. Godt, vi skal videre til noget helt andet, var jeg ved at sige, og alligevel ikke. Vi skal videre til et billede herovre fra Carsten Meyer. Et billede af Sara. Yes. Og tiden den flyver afsted og så videre, så lad os prøve at gøre det en lille smule kortere, og lad være med at gå i helt så mange detaljer. Nu har vi talt en masse omkring hud og hudtoner, og det ved jeg godt, du brænder meget for, og det er også rigtig vigtigt. Netop. Lad os prøve at kigge lidt på komposition og idéerne med billedet. Mm. Jeg ved, der er noget, der stikker i øjnene her, for det stikker også lidt i mine øjne. Sig det så. Ja, vi har jo... Nu går der jo teknisk nørd i den, men den har en anelse barrel distortion op i den fine horisont heroppe. Og det er ikke særlig meget, men det er nok til det, man lige lægger en anelse mærke til det. Hvis vi lige skal demonstrere det, hvis jeg trækker ned... Låser jeg den lige op her. Hvis jeg skal trække ned her, så vil man kunne se, at afstanden ikke er helt den samme. Ja, det er marginaler, men det er nok til, at man lige ser det. Hvis vi så prøver at zoome ind og væk med dem der. Det er tæt på, men der er altså lidt. Der er lidt mindre afstand her end ude i siderne. Præcis. Godt. Vi går lige tilbage der. Sådan. Yes. Ja. Derudover, hvad tænker du? Der er en toning henover, og så er der noget komposition, og der er noget skygge. Yes. Skyggen ser ud til at være meget vigtig. Ja. Siden man er der på den måde. Præcis. Det er det klassiske flash-dagslys-billede, hvor man har taget sin flash, og så har man kigget på solen, og så har man tænkt, vi matcher lige solen. Og lige lidt mere end det faktisk også. Og det kan give nogle rigtig udtryksfulde billeder, lidt afhængig af, hvordan man balancerer dagslys og flashlys. Mm. Men her har det, jeg synes, det er en fin balancering. Og jeg synes også, at baggrundssløringen er tilpas. Den er ikke for meget, men heller ikke for lidt. Man kan stadig se sin natur, eller man kan sige signaturen af bølgerne. Man kan se det hav og det vand. Og det har også det her, i og med at man har valgt sådan en relativt hård lyskilde, eller i hvert fald har den relativt langt væk, og dermed har den hår, jamen så får man også et look, som kan passe sammen. Mm-hmm. Nu igen, det her det er så i portrætformat. Ja. Og jeg ved ikke helt, om den holder 4:3, det tror jeg nu ikke. Den er nok mere 3:2, den der. Ja. Hvilket er det, der kommer ud af rigtig mange kameraer? De fleste SLR-kameraer, ja. Yes. Men lige nu, der ser vi så i noget, der ligner 1:1. Ja. Hvad tænker du om selve billedet på? Posen fra modellen, det at have en gammeldags stol ude på en strand, og hvad? Gammeldags stol på en strand, det synes jeg lige i det her tilfælde, det holder rigtig godt. Ja. Den har samme toner som stranden, og det spiller egentlig rigtig godt. Den overall toning af billedet med den her lidt gyldne tone, synes jeg også passer rigtig fint, netop til, både til stolen med dens lidt rødlige toner og dens lidt sandfarvede betræk. Også, man kan sige, at tangen hernede får heller ikke den der skriggrønne farve, den tager arver fra både toningen og fra sollyset, yes. Så den får også den her fine tone. Når du så nævner sollys, så kan jeg ikke undgå at se, at herovre ved hendes højre fod, der ligger noget, der ligner en lens flare. Yes. Der er faktisk tre inde i hinanden. Vil du fjerne det, eller Nej. Vil du lade det være? Det vil jeg bare lade være. Okay. Det kan jo være både ægte lensflare, det kan også være en lille stufnuk ude på objektivet, det kan være forskellige ting, men her det ligner altså en meget ægte lensflare, og det samme her nede i sat. Det er rigtig svært at sige, vil jeg sige. Umiddelbart kunne jeg godt forestille mig, at den faktisk er lavet. Mest fordi der er så meget kontrast i billedet i forvejen, at hvis man normalt, det skal være et rigtig godt objektiv i så fald, men hvis man får en lensflare, jamen, så må man også miste ret meget kontrast i billedet. Hvilket også kan bruges rigtig positivt, kan man sige. Ja, så får du de her støvede look. Præcis. Okay. Godt. Vi springer videre til det næste billede, skal vi se. Det er Markus Klepke af en, der hedder Christine Byttner. Ja. Yes. Det, der springer mig i øjnene til at lige at starte med, det er øjnene. Ja. Og man kan sige, det er jo både godt og dårligt. Du har lige sagt, at man skulle gerne kunne se øjnene. Og netop. Så nu står jeg nærmest og siger mig selv. Ikke? Ja. Min mening her er, at øjnene, saturering og farvemætning passer ikke helt ind i billedet.
Okay. Er det en forkert tone, eller er det bare for meget? Den er ikke forkert tone, fordi den passer rigtig godt. Altså, hyven passer rigtig godt til, til billedet. Nu kan jeg ikke huske det danske ord for det. Det ved jeg ikke, men du har hue og saturation. Ja, præcis. Det, ja. Og hyven passer jo perfekt ind i det. Den er lidt spot on. Men farvemætningen, saturation, er lige en tand for høj. I forhold til den generelle look i billedet, så vil jeg lige have, det skal ikke være særlig meget, den skal, men bare lige en anelse, så det passer, man kan sige, til den overall tone. Får det til at se unaturligt ud? Det kommer det hurtigt til. Den for meget lidt op. Ja. Lidt op. Okay. Altså øjnene må gerne være kontrastfulde, de må gerne være passe sammen med den overall toning og så videre, men man skal bare helt generelt prøve at holde den samme farvemætning over hele billedet. Yes. Jeg lægger mærke til, at det er formodentlig skudt med en relativt stor blændeåbning. Højst sandsynligt. Relativt stor. Ja. Og forholdsvis tæt på, vil jeg gætte på. Med mindre vedkommende har haft en meget stor stige med, eller hun har stået ned i et stort dybt hul. Et eller andet stige. det gør jo også, at ansigtet godt kan komme en lille smule ud af proportioner. Ja. Er det et problem her, eller? Jeg synes ikke, det er det store problem her, fordi man kan sige mange gange, hvis du har, hvis du bruger, man kan sige dit perspektiv og din højde til at manipulere et ansigt. Det kan være, at man har en model med en meget lang hage, så vil man for eksempel have skudt det sådan her og så håbe på, at vedkommende ikke havde en meget lang pande også, fordi så man på det. Så det. Men man kan bruge de her, man kan sige perspektivet og også nogle ting til at manipulere med ansigt. Men det her, du er ikke i tvivl om, at man kigger oppefra og ned. Og man er forholdsvis tæt på. Yes. Dermed virker det også fint nok. Og man er mand til, at man har, at man ikke står og kigger direkte op og peger direkte med næsen op. Så det vil næsten have set unaturligt. Det her ser dejligt naturligt ud, så dejligt glat billede. Så det er egentlig. Jamen fint. Det. Lad os drøne videre til den næste. Det er også fra Markus Klepke, og her der har vi så et billede af en mand, der hedder Niels Bo. Jeps. Nå, meget mørkt. Meget igen. Mørkt. Det er ikke bevidst, at jeg har valgt mørke billeder i aften. Det er, det er bare dem, der ligesom faldt mig ind og tænkte, dem her skal vi kigge nærmere på. Yes. Mand, sorte prikker under øjnene, yep. Mørk baggrund, sløret skulder, skægget i fokus, masser af kontrast. Præcis. Jeg har ikke rigtig særlig meget udsat på det her billede, skulle jeg sige. Der er nogle små ting, som afsted kommer. Undrende er det ikke, men man kan sige, at det er svært at lave. Man vil selvfølgelig gerne have, at alt er skarpt, eller ikke alt er skarpt, fordi man vil absolut ikke have, at det her er skarpt i det her billede, fordi det vil henlede opmærksomhed på skuldre og på det. Så det er rigtig fint. Det, som er, og man måske kan passe på med, og der kunne man eventuelt prøve at arbejde med vinklingen af kameraet, uden at ændre perspektivet nævneværende, det er, at man kan ændre filmplanen simpelthen, så man kan få øjnene stadig skal være skarpe, men munden kunne man ved at vinkle kameraet en anelse nedad, kunne man lige dreje filmplanen en anelse, så man også får den skarp. Det vil man kunne gøre med noget tilt-shift, hvis man har de dyre objektiver, ellers en lens baby. Ja, jo. Hvis det, nu det, man det, var man ude kunne. I det. Jeg har prøvet at skyde portrætter med tilt-shift, og det er rigtig sjovt. Men man skal have god tid, og man skal have lidt tålmodighed. Og specielt modellen skal have tålmodighed, fordi det tager altså lige lidt tid. Man kan lave nogle super fede ting med det, men det er absolut ikke noget, man sådan, hvis man tænker, det her skal vi lige skyde. Så ej, du skal have god tid. Man skal have god tid, og, og man skal nå at have sin læring i, nu drejer jeg her, så gør den sådan okay. Ja, præcis. Og hvor ligger mit. Ja, præcis. Godt. Det er en helt anden snak. Hvis vi lige kigger på øjnene her. Ja. Der er brugt en okta. Det er der nemlig. Det kan vi se på de otte-kantede catchlights i præcis. Øjnene. Ja. Store pupiller, det må have været meget, meget mørkt, det er præcis. De to billeder. Og det var faktisk en af de ting, som jeg ville nævne. Brug noget mere ledlys, eller modellys. Det giver lige nogle mindre pupiller, og dermed et større areal på iris. Det giver nogle mere interessante øjne at se irisen, og ikke bare det her sorte tomrum, som er sådan lidt katfanget i headlights. Der er jo ingen detaljer inde i irisen. Af god grund. Nej. Så man kan sige, brug så kraftigt, uden at det skal selvfølgelig heller ikke være for kraftigt, fordi så får man sådan en lille pin. Det er heller ikke pænt. Nej, det er heller ikke pænt. Så en god mellemting. Helt almindelig dagslys indendørsbelysning.
er mange gange fint nok, ja. Ja. Det man så kunne gøre, gætter jeg på, det er lige umiddelbart før man tager billedet, for at få det hele mørkt, så slukker man lyset, og så tager man billedet, inden øjnene overændrer sig, eller... Man kan jo lave det her skud på rigtig mange måder. Jeg tror, altså, der er en vis udfordring i, at man skal skyde lav blinde. Eller blinde værdi hedder det jo. Ja. Og dermed lukker man rigtig meget lys ind. Det vil sige, har du kraftigt ledelys, så kan det godt gå hen og tendere til at påvirke eksponeringen. Mm. Så man kunne snyde. Man kunne bruge nogle ND-filtre. Det kunne man. Hvis man kan leve med, at ens søgerbil er mørkere. Det er den option, jeg bruger, hvis jeg ikke kan gå langt nok ned i ISO, som er den nummer 2 option. Man kunne også tage en anden lampe, og så simpelthen have stående hen over sit eget kamera. En lampe, der ikke skyder, men bare skyder ledelys. Og dermed får man lukket pupillerne ned. Men det skal selvfølgelig være noget, som heller ikke påvirker eksponeringen. Der kan man lige tage man kan tage sine flashtykker af. Skyde billedet, kig på det, og kan man, er det sort, fint, så kører vi. Begynder da man at kunne se et halvt billede og sådan nogle ting, så skal man lige passe på. Det er noget, vi har været omkring flere gange, når vi har talt om det med belysning og så videre, og hvor meget påvirker flashene, og hvor meget påvirker det omgivende lys i rummet, egentlig det færdige billede. Og jeg bruger selv den der med, jamen, slå lige din flash fra, skyd et billede. Hvis det er kulsort, jamen, så påvirker det ikke. Så det er min tankegang i hvert fald. Og mange gange, så skyder du selv, altså mange gange, så skyder du det billede, og du stadig kan se, at der er omrids og så videre, jamen, så kan du, for eksempel nu, hvor det er sort-hvid, jamen, hvis det ikke påvirker dit lys i nævneværdig grad, jamen, skyd. Ja. Skyd! Det er det handler om. Præcis. Lad os gå videre til det næste billede. Det er fra Niklas Pedersen af Charlotte Dollerup. Og tiden den er fløjet, men vi klør på. Jeg har ikke engang haft tid til at kigge på chatten. Den kigger vi på, når vi lige har været et par billeder mere igennem. Lad os gøre det. Se, hvad der måtte være kommet af spørgsmål, og giver selvfølgelig nogle svar på de ting. Godt. Her, lad os kigge på kompositionen. Ja. Jeg kunne måske godt have tænkt mig en anelse til venstre og en anelse ned. Det er små ting, synes jeg. Hun kommer kroppen, synes jeg, egentlig passer fint. Det du mener, det er, at hun skulle være en lille smule mere til venstre, eller hun skulle være lidt mere til højre? Hun skulle være en anelse mere til venstre. Det er måske 5-10%, vi snakker, ikke? Mm-hmm. Og en anelse længere nede. Igen, måske bare 2-3%. Ikke nævneværdig store ting. Mm-hmm. Og det er egentlig noget at gøre med ansigtet. Hvor ansigtet ender henne. Fordi ansigtet, synes jeg, bliver lidt for centreret. Specielt i forhold til hendes blikretning. Altså det, du kunne godt tænke dig, at ansigtet var derovre omkring i billedet, uden at det skulle croppe sådan præcis. Her, men ansigtet jeg ville var stadig, derovre ja, præcis. Omkring. Jeg ville gerne stadig have fødderne med. Selvfølgelig. Men, og det kan jo gøre et crop rigtig svært, kan man sige. Ja. lige nu. Det skal gøres i det øjeblik, man tager billedet. Netop. Yes. Okay. Det er rigtig svært, og man kan sige, at modellen har en karakteristisk mund, som gør, at man måske skal passe på med at skyde hende for meget nedefra. For det giver hendes mund, det forstærker den her bue her, når man skyder hende nedefra. Ja. Så den, det tror jeg ville have haft hende på en eller anden måde lidt længere ned. Det vil selvfølgelig ødelægge det hele, man kan sige, synsindtryk osv. Men det var egentlig den første ting, jeg hæftede mig ved. Det var mundens form, kan man sige. Okay. Lad os se, hvad Niklas ellers kan. Fordi han skyder garanteret også mange billeder af den her type. Vi tager garanteret et mere her. Af præcis. En mandsperson. Jeps. Det kan jeg sgu rigtig godt lide mig indom. Der er den her lidt støvede look. Hudtonerne er fint balanceret, synes jeg. Der er ikke plamager af en anden hudtone, hvis man kan sige det sådan. Altså, der er styr på hudtonen. Og man kan sige, at det passer sammen i tone og så videre. Ja. Højst sandsynligt lagt en anelse blåt ned i skyggen, lidt som vi snakkede om. Ved det, faktisk det allerførste billede, tror jeg, det var. Ja, sådan den stil. Men man kan sige, at tricket er ikke at overdrive det. Tricket er at tinte det, hvis man kan sige det sådan. Man skal helst være lidt i tvivl om, er der lagt farver på? Ja, det var der vist. Det er lidt ligesom en helt almindelig dagmakeup på kvinder. Du skal ikke se makeupen, du skal se ansigtet. Ja, præcis. Og man kan sige... Skal fremhæve det naturlige. Ja. Og ja.
det naturlige, det er blå cowboybukser. Jeg ved ikke om, hvorfor det lige springer i mine øjne. Der er to ting, der springer i mit øje. Mm. Det ene, det er denne her snor. Yes. Den ville have været relativt nem at fjerne i shoppen, skulle jeg til at sige. Ja. Den anden ting, det er denne her. Er det bare mig, der kigger for meget detaljer, eller? Det er jo, altså problemet, skulle jeg sige, er, at nu har jeg ikke, nu kender jeg ikke historien bag det her billede, men lad os forestille os, der står en kunde under dig i nakken, og I skal have skudt 25 outfits, og I øvrigt forsinket allerede. Selvfølgelig. Man når at tage 5 skud eller 10 skud, og så står kunden og siger, ja, det er fint. Og så kommer du hjem, og så ser du den der, og du ser den der. Ja. Den der er relativt nem at shoppe, den der kan også sagtens shoppes. Du bruger lidt Liquify eller lignende? Jeg tror bare, jeg vil sådan set bare tegne det op. Ja. Det vil nok være det nemmeste. Okay. Så man kan sige, det er altid, og det skal man huske, når man kigger på billeder, og man tænker, hvorfor har han dog ikke fjernet det, eller sådan et eller andet. Der kan være rigtig mange årsager til det. Det kan også være, at det er fuldstændig med vilje at have sagt, men vi skal lige vise den detalje, at der faktisk er en strop en lille strop her. Så du kan stramme den til i livet, eller din, ja? En ting, jeg så, nu var det med de små detaljer, det var lige det her at stå sådan stridt hår heroppe. Ja. Det var sådan, de springer lige en tand i øjnene på dig? Det springer lige en tand i øjnene. Fordi de er så lyse? Fordi de er så lyse. Havde de været samme farve som håret hernede i det mørke, så havde det ikke betydet noget, fordi så var de gået i et med baggrunden. Der var også en, nu kunne vi jo tillade os, fordi vi ikke har så meget kritik til billedet, skal jeg sige. Så kan vi jo lige støjmæssigt. Ja. Jeg kan rigtig godt lide korn, og specielt til sådan et billede her, som det her. Man kan godt have givet den korn med lidt større radius, for eksempel. Det, som man skal passe på med, når man laver de her korn, det er, at når man mange gange simpelthen vil lave sit billede og opdele det i forskellige lag osv., og så står en green til sidst. Hvis man i sine actions, hvis man har sådan nogle, jeg kan rigtig godt lide at bruge actions, fordi det hjælper. Det bliver ikke så slavearbejdsagtigt. Ja. Hvis man har sin action, der hedder flatten, altså hive lagene sammen. Nu taler vi ind i Photoshop. Nu taler vi for eksempel i Photoshop. Smelter alle lagene sammen til. Yes. Så husk, at inden man flatner, så få lige sharpnet de ting, der skal sharpnes. Og så lægger man støjen ovenpå. For ellers så sharpner du også de her grains. Og det vil man absolut ikke. Og det ødelægger hele det ens udtryk og det, man har siddet og fintunet med alle sine små korn og så videre. Så hvis man kan merge alt det, man har i bunden med selve billedet og toninger og så videre, og så sharpner man det, og så lægger man og flatner helt. Godt. Okay. Super godt tip, vi også lige fik med der. Vi skynder os videre til det næste, samme person. Yep. Hurtige tanker. Hurtige tanker er umiddelbart, hvis vi igen skal gå lidt i pincetter, næseryggen her, eller næse, jeg ved ikke lige, hvad den her anatomisk hedder. Man kunne godt have givet den anelse mørkere her. Det ville have gjort, at næsen ikke ser så bred ud lige der. Det skal ikke være så meget, men man kan lige give den en anelse på begge sider. Bare lige mørke den en bitte lille smule. Præcis. Ja. Man kunne også eventuelt lige have givet den lidt herude. Man skal passe rigtig meget på, når man retoucher de her fyre, fordi de skal jo på ingen måde have lige så meget, som piger skal. Og de skal være sådan lidt markeret. De skal være markeret, og der kan man gå ud i det her Dutch and Burn, som jeg vil bruge til at lave det her. Man kan gå ud og markere ting osv., og der vil jeg nok lige bruge det. Men ellers så kan jeg rigtig godt lide billedet, jeg kan rigtig godt lide kompositionen, og igen, det har fået det her lidt blålige toning nede i skyggen. Ja. Okay, så lad os springe videre til det næste billede. Jeps. Det er også Niklas Pedersen, der har taget det her. Ja. Jeg har i hvert fald set det på Facebook, og så tænkte jeg straks, welcome to the 60s. Det må man sige. Jeg kan rigtig godt lide det billede. Jeg synes, der er meget, der er meget udtryk i det. Det er meget sart, hvis man kan sige det sådan. Man kan se, der er en tanke bag det. Der er ikke nødvendigvis en historie bag det. Det kan der sagtens være, men det er mere, det er flot lavet billede, det er et godt håndværk, hvis man kan sige det sådan. Så nu kan jeg ikke lade være med at tænke på et par ting. For det første,
Hun er placeret fuldstændig i midten af billedet, og hvis nogen skulle være i tvivl, så kan vi lige trække vores linje op her. Det bliver en stort set ikke meget mere i midten end det. Nej, vel? Men her, der fungerer det. Det gør den nemlig. Så det her med, at ja, der er retningslinjer, der er ikke nogen regler, der er retningslinjer. Der er gode råd. Ja, og her der er det et tydeligt bevis på, at du behøver ikke at flytte en person en lille smule ud i siden af billedet for at få liv i billedet her. Jeg synes, der er masser af liv, ikke mindst fordi hun har nogle meget, meget interessante øjne og en meget speciel mund. Mm-hmm. Hvad ellers? Præcis. Der er jo der hele er ikke noget at komme efter, eller? Ja, hvis man kan sige, der er noget omkring the retouch. Man kunne gå ind, det er nok nemmere at se, hvis vi zoomer lidt ud. Der er en lille, ikke rande her, men man kan nu godt lige have lysnet den lidt. Man kunne også have lysnet en anelse her. Mm. Man kunne også lige have, der er en anelse mørkning her, så man kunne have, man kan sige, fremhævet kæben endnu mere, egentlig hvis man havde taget den lidt her. Men igen se, hvis man har taget den lille skygge, der er tendens til der, så kan man også have. Jeg tænker, om man kan komme. Vi er virkelig ude i småting, og det er simpelthen fordi, det er et super lækker billede at se på. Der er ikke så meget, der er. Okay. Det lakker mod enden. Vi har et sidste billede. Præcis. Fra Niels Gætter Nielsen. Det er et selvportræt. Sådan. Er jeg ret sikker på. Det er det, Det er udtryksfuldt. Meget udtryksfuldt. Der er lidt old school rockstar over det. Mm-hmm. Han har jo altså et fedt udtryk, fordi han har det der. Han har det rå look, ikke? Det må man sige. Det er et liv, der er blevet levet. Det må man sige. Og det er ikke på kontorstolen, det er blevet levet. Niksen. Nu hvis vi zoomer ind her, så kan man jo se en åbenlys ting jo. Det ved jeg så ikke, om jeg er over. Det kan man godt se. Når man ser det lille også, tror jeg. Men det er, at fokus ligger på bagvæggen. Tror du, det er med vilje? Hvis vi prøver at vandre lidt rundt i billedet. Jeps, den er meget konsistent på bagvæggen. Er det en skulder, der ligger her? Det er det højst sandsynligt, tror jeg. Det kunne det godt være. Ja, det er det. Jeg ved ikke, hvis vi zoomer lidt ud igen, om vi er ude i en selfie, eller om. Ja, det ved jeg heller ikke. Fordi man kan sige, at hvis det er selfies, jamen, så kunne det jo godt være, at kameraet har misforstået konceptet den eneste og ting. Lad os fange baggrunden. Lige præcis. Det kunne også være et composite. Det er ikke rigtigt til at vide. Det vi forholder os til, det er det, vi ser på skærmen lige nu, og som I derhjemme sidder og ser lige nu. Er det fedt, eller er det ikke fedt? Ja, så jeg synes, det er super fedt. Og igen, når man ser det i den størrelse, som vi har nu, så lægger man sgu ikke særlig meget mærke til, at baggrunden er i fokus, og han ikke er. Det betyder ikke præcis. Ikke en fis, hvor jeg vil sige. Det betyder ikke noget for helhedsindtrykket. Ikke for helhedsindtrykket, nej. Og hvis vi lige prøver at lukke ned for min skærm her. Det her med billeder, og som vi var inde på det allersidste, det betyder ikke noget, når vi ser hele billedet. Nej. Der er ingen grund til at gå rundt og studere enkelte pixels. For det er jo ikke den ene pixel, der gør billedet. Det er ikke den, der gør forskellen overhovedet. Præcis. Når du skyder billedet, tænker du så meget på i det øjeblik, hvor du skyder det, hvad skal billedet bruges til? Altså, hvor skal det bruges? Skal det bruges meget i 200x300 pixel på en hjemmeside, eller skal det ind og hænge på rådhuspladsen i 25x50 meter? Ja, og det tænker jeg ekstremt meget på. Også når jeg så sidder bagefter og udvælger billederne. Mm. Hvis jeg ved det her, det skal bare på Facebook, eller bruges i thumbnail-størrelse på en eller anden webside, jamen, så kan jeg tillade mig at være næsten ligeglad med fokus. Ja. Hvorimod, hvis jeg ved, at det her det skal trykkes i et eller andet halvglidet papir, og, jamen, så er noget det første, jeg gør, det er at gå enable i det her tilfælde kapturens fokusmaske. Og så kan jeg simpelthen se, hvor fokusen ligger. Og så er jeg bedømt ligeglad med, om billedet er nok så godt, og nok så fint, og nok så godt komponeret, og jeg skal komme efter dig. Hvis det ikke er fokus, så kan jeg ikke bruge det. Så smider du det væk. Så smider det simpelthen væk. Fordi hvis jeg sender det til en kunde, og kunden siger, åh, det er fedt, det skal vi bruge. Ja. Og så er jeg nødt til at gå tilbage til kunden og sige, nej, det vil jeg ikke i fokus. Kan du vælge et andet? Ja. Men det går jo ikke. Altså, jeg taber ansigt på det, og kunden bliver måske lidt mopset, eller andet den stil. Ja. Så det er simpelthen værd at tænke meget over, hvad det skal bruges til, og så tage de relevante
stiger, hvis man kan sige det sådan, som det er. Rigtig mange af de billeder, vi har fået ind her, der er ingen tvivl om, at det er billeder, der er taget til at blive set på en computer. Præcis. Det er, i bedste fald, så bliver de printet i, hvad skal vi sige, A3-størrelse, noget et eller andet, 30x40, eller hvad ved jeg. Og der betyder det ikke det helt vilde. Det gør det ikke. Så det er også en vigtig lektie. Ja, Christian, han er kommet med rigtig mange gode råd og små bitte tips og tricks igennem alle de her billeder, og det er også det, der er hele pointen, det er, at du skal ikke føle, at du får at vide, at det er noget møg, det du har lavet, for det er det absolut ikke. Det er, jeg vil sige, niveauet det har været relativt højt i aften. Det må man sige, ja. Du kan kun blive bedre af at lytte på kritikken. Og nej, det, der bliver sagt, det er måske ikke det, du er enig i. Men det er en mening. Det er en holdning. Præcis. Det er nogle råd, man kan tage med sig eller lade være. Eller lade være. Christian, du er dygtig, men der er ikke nogen, der siger, at det, du siger, det er det eneste rigtige. Nej. Det er, det er min mening og min erfaring, og så er der andre, der har andre erfaringer og andre meninger. Og det er jo det smukke også på en eller anden måde, at vi begge, eller vi alle sammen har forskellige linjer og retninger og ting, vi synes er flotte. Og det er vigtigt. Der er ikke nogen facitliste billeder. Det er der bare ikke. Og i allersidste ende, så er det dig, der vælger, hvordan dine billeder skal se ud. Så kan der stå nok så mange eksperter og sige, jamen prøv nu at høre her, Søren eller Peter eller Jørgen eller hvad det nu hedder. Den skygge, den ligger forkert. Jamen, det er jo det, jeg gerne vil opnå. Okay, fair nok. Ja. Men lad du være med at være så stedig, så du ikke lytter på dem, der måske ved mere, end du selv ved. Her tænker jeg ikke på mig, der tænker jeg på Christian. Han ved garanteret mere, end nogle af jer, der sidder derude. Det kan også være, at I sidder og tænker, ah, man er altså en idiot. Jamen, det må I gerne synes. Ja. Vi alle sammen, vi er vores fulde ret til at have vores egen mening om tingene. Præcis. Har du fået lyst til at sende nogle billeder ind til os, så er du meget velkommen til det. Du så i starten af udsendelsen, hvordan man skulle gøre. En ting, jeg lige vil gøre, Christian, det er, at jeg vil lige vende chatten til, om der overhovedet har været noget herude. Er der nogen, der har lagt mærke til nogle spørgsmål eller lignende, som vi lige skal gribe fat i? Se en gang, hvad der står her. Det er aften. Se en gang 30 år siden. Jeg sidder lige og læser igennem her. Det med guldsmeden. Ham med den omvendte kasket. Billedet af ham. Det var et opstillet billede. Var det et opstillet billede, eller gik du bare ind i en butik og spurgte, om du må tage et billede på værkstedet? Der må vi gå ud fra, at det var opstillet. Der står også lidt længere nede, at guldsmeden er opstillet. 25 sekunders eksponering og light painting. Okay. Han har siddet stille. Er det, må man sige. Eller så har han bare været meget, meget hurtigt til lige at give den med lommelygten op på ham. Ja, det kan selvfølgelig være. Man kan få nogle ret interessante billeder med light painting. Det er helt sikkert. At det er 30 år siden, jeg var teenager, ja, det passer vist meget godt. der. Allerede mærke, det knirker i knæene. Nå, tak. Altså, ja, det er egentlig interessant at se den her, hvordan man staver til det her. Bokeh. Bokeh, ja. B-O-K-E-H. Ja. Bokeh. Bokeh. Det er der mange måder at sige på, ja. Med teatralsk og japansk samurai-aksang. Ja, det kan man jo godt sige. Det er det nok. Der er nogen, der spørger om nogle billeder er skæve og så videre. Tiden er gået. Sluk. Hvorfor skal vi slukke? Det gør vi også lige om et øjeblik. Sikke masse. Vi kan slet ikke komme omkring alt det, der er blevet skrevet, desværre. Tiden den er gået for 13 minutter siden, beklager meget. Men jeg synes, det har været drønhamrende spændende endnu en gang at komme forbi fotokritik eller blind kritik. Kald det, hvad du vil. Vi er ærlige, men konstruktive i vores kritik, eller i hvert fald. Det er det, vores gæster får at vide, at det er måden, vi gerne vil gøre det på, fordi vi tager dine billeder seriøst. Det er også vores slogan. Vi tager billederne seriøst, uanset hvad niveau du er på. Vi forventer ikke, at alle er på niveau med, nu tør jeg dog lige sige det, Zach Arias eller Joe McNally eller nogle af alle de andre store portrætkunstnere. Og selv der vil der være en absolut mening om et billede, så det, man kan sagtens ikke tænke på det. Det er jo det. Det er jo det. Så send nogle billeder ind til os, så kører vi en ny omgang, om det bliver med Christian eller med en anden, det ved jeg ikke. Det må tiden vise. Husk at tilmelde dig vores nyhedsbrev inde på fototvlive.dk, så er du med i lodtrækning om en Lensbaby Composer Pro. Husk også at følge os inde på facebook.com/fototvlive.
Har du noget at spørge os om, så kan du gøre det via hjemmesiden, men du kan også bare sende os en helt god gammeldags traditionel e-mail på redaktion@fototvlive.dk. Huha, vi har snakket en masse inde i, eller brugt en masse tid inde i Lightroom i dag, men som Christian også siger, Capture One, det er også et rigtig godt produkt, og jeg vil næsten tro, at vi kan få nogle forskellige tips og tricks ud på hjemmesiden til at bruge Capture One, som for eksempel den her med, at den kan indikere, hvor der er fokus i billedet. For eksempel. Det tror jeg, vi laver en lille artikel om. Den kan du finde i næste uge inde på fototvlive.dk. Udsendelsen her, den er slut. Vi lukker ned lige om et par sekunder. Og husk, du kan altid se den inde på vores YouTube-kanal, og når du alligevel sidder derinde og kigger med, så tryk lige på abonner. Det er vigtigt for os. Så kan vi levere endnu flere udsendelser til dig. Det var alt for i aften. Tak for din tid, Christian. Selvom tak. Det tog lidt længere end planlagt. Velbekomme. Og tak til vores publikum i studiet. De klapper, det kan I nok ikke engang høre. Vi er tilbage igen om en uge til ny omgang Fototv Live. Kan I have det rigtig godt, indtil vi ses igen.